Chelsea, franske Monaco og selvfølgelig det engelske landshold. Leonardo, og så har vi Romario over for Seaman. Og igen, det er en utrolig timing, han har. Romario laver sit andet mål i turneringen og er tilbage på verdensplan. Den Romario, der blev væk fra alt og alle, også sig selv og sin familie. Han er tilbage. Leonardo sætter det i gang igen, og det er timingen der er exceptionel og meget typisk Romario. Han venter til Seaman lige er trådt på det forkerte ben og lagt sine kilo over på støttebenet, og så kommer det lille puff og 1-0 til Brasilien. Verdensklasse. Spillet lidt mere end et kvarter af en anden halvleg, hvor englænderne er blevet bombarderet på det nærmeste, nøjagtigt som første halvleg startede.